så ikke være udvalgt, så kan vi ikke. Han ved ikke noget, specielt på. Det næste, der kommer imellem os og Martin, der er nu. De kommer måske nok 3 imellem, men jeg ved ikke noget om, hvornår. Det står et trommesæt. Det kan det sige. Det har vi også fået styr på her. Vi har faktisk udvendt Claus sikkerhedsrepræsentant. Så hvis der er nogen af jer, der har en, der går på ude her, og kan få hjælp med at sove og det, så det kan være et formular ude på vores og det skal være en konto, og der skal være styrke, og CDR, og der skal være betrykning, og det skal være noget. Så det skal vi gå ind til noget indtaget, og så bliver det kompenseret i form af en live DVD-skive, som vi optager her til jul i Er det dig, der har lyd med herude? Eller? Nej, jeg er bare Lars er min gode ven deroppe. Jeg har hjulpet mig med at lukke ind på mit eget spil heroppe. Det er jeg. Ja. Der er mange plader. Tak skal I have. Tidligere, kommer vi først forbi ham der Johnny.